Mit navn er Victor. Mit navn er Lukas. Og vi er fra Ungliv. I dag der skal vi ind og kigge på en ungdomsuddannelse. For når man er ung, så kan det godt være lidt svært at finde ud af, hvilken uddannelse skal man egentlig tage. Kom med! Og her har vi sosu-afdelingen. Hernede der har vi så handelsafdelingen, også kaldet på HHX. Herhenne der har vi så kokkeuddannelse. Det her, det er jo ikke så. Så har vi kantinen her. Der er både morgen, frokost og snacks indimellem. Og så vi har en 10. klasse her. Mennesker at kende. Ja, det er også det, en ungdomsuddannelse kan. Og også det med, at der bare er gode lærere, som er motiveret og virkelig ønsker at give noget fedt forløb. Og som I så her på den her uddannelse, der er der både sosu, kokkeskole, businessuddannelser af alle mulige forskellige grader. Det er virkelig fedt. Det kan også godt være lidt svært egentlig at finde ud af uddannelse og hvordan det egentlig var ung. Vi har faktisk også lige lagt et nyt magasin ud, som I synes, I skal gå ind og kigge på. I hvert fald, hvis I har problemer, så kan I altid ringe til det her nummer, og så er der nogen, der er klar til at rådgive jer.